Nej, børn. Nej. Ja, tættere på. Farvel, sauté-pande. Jeg tror, du er gået lidt vejen igen. Det bliver 2500 grader. Nu er det spændende, om der er blevet hul. Ja, det tror jeg. Du kan godt have brugt mere, men jeg tror faktisk, det er nok, det der. Han skal have fat i en god lap. Bare smelte hul i panden, ikke? I hvert fald et eller andet form for hul. Ja. Det er i hvert fald ikke optimalt pande. Skal vi have pandekær? Og den så der kan få en tur til i næste uge, hvis det eller... Jeg tager den første uge. Mere til mit. Og smart, jeg skulle Peter, rødblødende pande på græs. Som er vådt, Tobias. Ja, rigtig godt. Spasser. Den er lige nøjagtigt ikke smeltet igen. Så skulle jeg tage et kilo. Nej. Mere et kilo til. Bare hælde noget ovenpå, det kan man. Bare kom og drøs lidt mere ud på. Så. Ja, den der video, den er sådan rimelig hejlet. Vi kan jo give den en tur til på fredag. Vi skal lige køle af, ikke? Jeg tager